Historien om det magiske drikkedunk. I en lille skole i udkanten af byen, så skete der noget helt særligt i klasselokalet for de yngste elever. Midt på lærens bord, der stod der en drikkedunk, som ikke var ligesom alle de andre drikkedunke. Den var nemlig kendt som den magiske drikkedunk, og den havde en helt særlig evne. Den kunne forvandle almindelig vand til de mest lækre og eksotiske safter. Hver dag, når klokken slog frokosttid, så ville børnene samles omkring bordet, spændt på at se, hvilken overraskelse drikkedunken havde ventet for dem. Med glitterne øjne og ivrige smil, så ville hver især få en tur til at trykke på dunkens magiske knap, efter den ville forvandle vandet til en ny spændende smag. Må de mango i dag? spurgte lille Anna, med et håbefuldt smag eh, eh, Eller måske blåbær, tilføjede Jonas, der elskede alt, der var blåt. Med hvert tryk på knappen ville dunkens indhold ændre farve, og en duftende aroma ville fylde lokalet. Børnene ville derefter tage en tår, og deres ansigter de lysede op i glæde og overraskelse over den nye smag, de oplevede. Nogle gange ville det være en en sød og frugtig smag, som fersken eller jordbær. Og andre gange, så vil det være noget mere eksotisk, som kokos eller passionsfrugt. Uanset hvad, så var det altid en ny og spændende oplevelse for børnene. Drikkedunken blev hurtigt klassens yndlingsgenstand, og den bragte masser af glæde og latter til frokostpauserne. Børnene elskede at gætte, hvilken smag de ville få næste gang, og de delte glædeligt deres opdagelser med hinanden. Selv læreren, fru Jensen, blev fanget i den magiske drikkedungs charme. Hun elskede at se børnenes glæde ansigter, når de smagte de nye safter, og hun kunne ikke undgå at smile med, når hun så deres begejstring. Og således blev den magiske drikkedunk en fast del af klassens daglige rutine, en kilde til glæde Eventyr i børnenes skoledag. Den lærte dem glæden ved at dele, og glæden ved at udforske nye smage, og glæden ved at være sammen i et fællesskab fyldt med latter og smil.